Historien om Lottes børnehavevenner. Okay. Lotte er glad for sin børnehave. Hver morgen glæder hun sig til at komme derhen. Lotte kender alle de andre børn i børnehaven. Lille Martin er så flink. Han hjælper altid Nille og Lotte med at vinke farvel til Lottes mor, når hun går på arbejde. Johanna og Katarina hitter altid på tossestreger. I dag har de malet sig med vandfarver i hele hovedet, og så griner alle de andre børn. Tina er børnehavens drillepind, men det er mest Peter, hun driller. Peter er nemlig Tinas storebror. Peter lader som ingenting, når Tina driller ham, men nogle gange, så bliver han simpelthen så vred på hende, og så slår han hende. Man må ikke slå. Man må ikke slå. Man skal sige undskyld. Peter holder mest af Anna. Anna har altid sin dukke med hjemmefra. Når Peter leger med Anna, så leger de næsten altid far, mor og børn. Lotte leger mest med Nille. Men en gang imellem vil hun lege med de andre børn, og så bliver Nille sur. Og hvis Nille hellere vil lege med de andre, så bliver Lotte sur. I dag blev de så sure, at de var ved at komme op og slås. Ej, prøv at se her, nu kan I se, de står og skændes her. Men det er svært at være uvenner ret længe ad gangen, for der sker nemlig hele tiden noget i børnehaven. Og nu skal de spise frokost. Børnene skiftes til at dække bord. De store børn plejer at hjælpe de små børn. Lotte plejer at hjælpe Martin. Hun smører hans mad. Når de har spist, skal de sove til middag. Så skal de alle sammen være stille. Men der er ikke noget, der er så svært som at være stille i en børnehave. Først så ligger de i hvert fald og sluder lidt. Så visker de sjove ting til hinanden. Og sprutter af grin. Men ganske stille. Når de ikke kan finde på flere grineord, så sover de næsten alle sammen. Når de har sovet, skal de ud på tur. Øj, sikke en larm, der bliver ude på gangen. Når alle sammen skal have tøj på samtidig. Samtidig går de på biblioteket eller på museum. Men hvis det er godt vejr, så går de i parken. Og så har de en kurv æbler med. I dag er det godt vejr, og så skal de i parken. Når børnehaven går på tur, så går de i en lang række. Anita går sidst og holder øje med, at ingen bliver borte. Og Ole går først, og han viser vej. Når man er så mange, så er det vældig sjovt at lege i parken. Der sker så mange ting. Når de har været i parken hele eftermiddagen, så er det skønt at komme hjem i børnehaven igen. Så læser Anita eller Ole op for børnene i en bog. De vil alle sammen gerne sidde nærmest og se billederne. Men de kan jo ikke alle sammen sidde nærmest, så de må skiftes til det. I morgen er det Lottes tur til at sidde nærmest. Når de er færdige med at høre historier, plejer mødrene og fædrene at komme og hente deres børn. Lotte plejer at gå hjem med sin mor og lillebror med det samme. Men hvis Lotte er i gang med en vigtig leg, som skal leges færdig, så må mor vente lidt. På vej hjem fortæller Lotte sin mor alt det, der er sket nede i børnehaven. Så er det skønt bare at være sammen med mor og lillebror. Men i morgen skal Lotte i børnehave igen. Det er klart og helt sikkert.